Ja, så er vi kommet til Peenemünde, og hvorfor er vi egentlig det? Det er fordi, vi gerne vil ud og se raketter. Ja, og det er jo faktisk et stort område, som vi har skulle forberede os på. 25 kvadratkilometer. Ja. En halvø, og ja, der er jo en grund til, at vi er her, og den sidder vi faktisk sådan lige og kigger på nu. Ja, men hvis jeg nu kunne vise rundt, Ja, det kan du godt. kan du så ikke lige fortælle lidt om, om altså den her, det vi har der, her? det er jo det er ikke en Tintin-raket, men det kunne godt være en inspiration fra til Tintin. Det er en V2-raket, som blev udviklet og testet her på Peenemünde. Og det er den første ballistiske raket, der nogensinde er blevet sendt op imod rummet. Og den har strejfet, kan man sige, rummet 190 km op. Og så var den jo tiltænkt at skulle have sådan et 1-tons sprængstof op i hovedet deroppe i spidsen, som så skulle bombe blandt andet London. Ja. V2 står jo faktisk for Geltung. Ja, hævn. Ja, gengældelse. Gengældelse, Ja. hævn. Ja. Ja, for Geltung 2. Ja, fordi at... Etteren, den har vi faktisk... Hvis vi lige går sådan her, og det går godt det her, kan jeg se. Den har vi lige her. Det er ved etteren. Og den bliver affyret på rampe, og den har sådan en speciel kendetegn ved, at den har sådan en pulserende jetmotor. Og den var meget tydelig i lyden. Både den og i øvrigt den store havde en rækkevidde på ca. 300 km. Men hastigheden var væsentligt til forskel. Ja, altså... V2'en fløj jo med 5.000 km i timen, og det havde jo en betydning i forhold til at skulle prøve at lokalisere den og høre den, fordi den fløj jo så lige 5 gange hurtigere end lydens hastighed, så man kunne slet ikke høre den kom. Nej. Og det var først, da den ramte og sprængte, at man egentlig overhovedet opdagede, at der var noget på færde. Mens den pulserende motor derhen, den fløj jo noget langsommere og kunne godt detekteres af England. Ja, og kunne indhentes af de hurtigste fightere. Ja, så det var faktisk... Og så sidder vi jo sådan lidt her, vi sidder ved det kraftværk, hvor der skulle levere strøm til hele Peenemünde. En kæmpe industrikompleks. Meget imponerende. At vi er sådan lidt handicappet eller presset i forhold til at vise meget mere, fordi at vi har været på rundtur, og det vil man kunne se på billeder, men vi har ikke kunne optage derinde. Og vi kan ikke gå rundt derinde, fordi at der ligger så meget ammunition endnu, så skoven er spærret af. Ja, og vi havde en guide på, fordi forestillingsevnen også er lidt udfordret, fordi det hele det blev faktisk sprængt væk af russerne. De tog det hele med, men sprang så resten væk. Ja. Og det betyder så, at man skal have en god forestillingsevne. Men vi havde lige en god guide, som kunne fortælle os om det, og vi har nogle fantastiske billeder nede fra Prüfsand Sieben, som var sådan det sted, hvor de testede. Og det skal vi jo måske lige sige også, at det her sted var jo ikke et sted, hvor man affyrede mod England. Det var det sted, hvor man udviklede, og så testede man dem. Ja. Og så var det først senere, at produktionen kom i gang sådan rigtig i Dora Mittelbau. Det er sådan en anden historie, som vi må følge op på senere. Ja, den kommer vi til at forfølge senere. Ja, det er jo en mobil raket. Og det, der er sjovt, når man kigger på den, det er jo, at den er jo grundlaget for Apollo-missionerne i USA. Den er grundlaget for vores atomvåben. Og den er faktisk, det russerne løb med efter amerikanerne havde været der og tage de forskere og den teknologi, de gerne vil have. Det er, at den er grundlaget for de sovjetiske Sputnik-raketter også. Så tyskerne har en ret stor del af æren i forhold til sådan forskningsmæssigt, hvor vi er i dag. Og det kan man godt tænke lidt over. Ja, så kan man sige her til sidst, at hvis man skulle sammenligne det her område med noget som helst, så kommer jeg automatisk til at tænke på Manhattan-projektet. Ja. Det kostede lige så mange penge for tyskerne at få det her op at køre. Og de var længst fremme, hvor de så satsede på raketteknologi med 1 ton sprængstof. Ja. Og det kan man sige, rent succesmæssigt var den jo ikke sådan vildt Nej, jeg tror, vildt god.
jeg tror tallet var 9.000, den omkomne af V2-angreb, ud af 1.000 raketter eller sådan noget. De afskydede mange. Og et par landkasterbomber kunne jo medbringe den samme last, og var meget billigere at få det frem. Men altså, atomprojektet i USA kan man sammenligne med det her, og de kalder det også selv, hvis det skal være det første Silicon Valley i Tyskland. Ja, så det kan man jo, det kan man jo også sådan tage med. Og så er der jo noget, der også er interessant, det er, at de har udviklet alt muligt andet her. Det første raket- eller jetfly bliver udviklet her. Der er sat rekorder. De udviklede radiostyring til missiler, så de trådløst kunne skyde med missiler fra blandt andet fly, og vi har set en film, hvor de gør det fra en ubåd. Ja. De videreudviklede også det her fjernstyrede missil, sådan at de påførte kamera, så de kunne simpelthen se, hvad det var, den foretog sig på op i luften. Ja, faktisk så sænkede man, efter italienerne de kapitulerede til, eller gik over til den allierede side, så sænkede man, hvad hedder sådan noget? Det største skib, hvad hedder sådan noget? Flagskibet. Det italienske flagskib, Roma, med en Felix X raket. Ja. Skide fedt sted. Ja. Jeg synes, at når man er her, så skal man ikke bare tage den her tur ind på kraftværket. Nej. Det er en fed bygning, og det er en udmærket udstilling. Men tag Christian, som har den her historiske rundvisning. Ja. Det tager, vi var afsted kl. 12, kom hjem kl. 4. Ja. En skide sød fyr, og han er også villig til at vise mere. Han har sin egen udstilling. Ja, det kan vi jo lige sige, at vi har jo lige lidt ekstra billeder, fordi vi fik lige lukket os med på en lille ekstra udstilling. Ja. Og så lige til sidst, så kan I jo se her bagved, så den vil Flemming ikke snakke om, men der er sådan en togstamme, og det er faktisk det tog, der kørte herfra og medarbejderne ind til basen og tilbage igen. Ja. Skal vi ikke bare sige, det var det? Jo, det var det. Hej. Hej.